Okay, skal du se min skærm? Ja. Det var i orden. Nu det, jeg har ikke noget med, at man gør det med, så jeg kan sige det til dem. Ja, men bare lige så du kan se den. Jeg kan godt se den. Okay. Hvad vil du sige? Se, hvad du vil se. Procent, .minecraft. Ja, okay. Jeg går bare lige ind i app til, så jeg gør det. Ja, men lad være med at trykke på .minecraft-mappen. Bare hold det. Hvilken dato er i dag? Ja. Det er den 25. Man kan se, at du har redigeret den mappe lige nu. Altså, jeg kan lige så godt sige, at jeg har aldrig haft hack, og det er godt at spørge alle mine venner om. Det er det eneste, jeg har. Jamen, prøv lige at gå ind tilbage. Versions. Prøv lige at gå en gang mere tilbage. Hvorfor står der så ændringsstatus? Det er fordi i dag, der har jeg lavet en ny modpack, der lavede jeg. Jamen, hvad tid lavede du den hen? Jeg aner det ikke. I formiddags. Ja, men der stod du sidst redigeret den for 5 minutter siden. Ha. Det gør der. Prøv lige at gå en gang tilbage. Okay. Hvor står det? Der står den 26. Prøv at kigge i midten, sådan cirka. 26. i 12. 2014. For mig der står det den 12. i 12. 2014, 15, 28. Ja, der står der oprettelsesdato. Ja, okay, og hvor ser du så det andet står? Lidt længere hen. Cirka midten af hele mappen. Hvis du kigger der på tallene, der står. Ikke når du holder den. Altså, jeg kan også godt det, altså, jeg har ikke været inde i min papir Nej, på for nylig. Ja, men så gå ind og start din Minecraft. Jeg lukker lige ned igen. Hvorfor viser du? Ja, sådan der. Bare start din Minecraft. Og så lad mig med at trykke på play. Nej. Edit profile. Ja, nej, så trykker du på profile, så tryk ned der. Hvorhen? Der kan også godt være alle mulige hacks i Forge. Men nej. Altså, du kan godt se, hvad jeg har i Forge, hvis du vil. Jamen, det vil jeg gerne. Okay. Minecraft. Det er bare underligt, der står du sidst redigeret den mappe her i dag. Altså, prøv at se, det eneste jeg har der, det er damage indicators, og det er Optifine. Damage indicator, det er tilladt, så det... Ja, men altså, jeg bruger ikke damage indicator inde på den anden. Jeg ved ikke, om du har set det lige før, men der står også Optifine 1.8 Vanilla og vi ja, det er fint nok, men det må du også gerne. Men prøv lige at lukke den. Nå, prøv lige at åbne den igen. Yep. Fuck. Nå jo. Okay, jeg kan slet ikke skrive det nu. Sådan der. Og så hvis du anvender med at gå ind i den. Okay. Så tryk på, hold den. Så går du lidt længere nedad. Dernede i det der turkisfarvede blå. Så er der en ting dernede, der hedder ændringsstatus. Jeg ved ikke, om du kan se det. Jeg kan ikke se noget. Helt nede i bunden af mappen, der står der noget, der hedder .minecraft. Nede under det der, lige nede under. Jeg kan ikke scroll mere, det kan du se her. Nej, men du skal heller ikke scroll. Hvis du kigger ned under. Nå, ja, det her. Ja, ændringsstatus den 26.12.2014, 01.55. Altså, det var underligt. Du har lige set min skærm, og der har jeg ikke logget ud eller noget. Det var lige efter, jeg var blevet bandet. Det kan alle sige. Jeg siger bare, hvad der står. Hvilket indikerer, du har været at redigere i mappen. Altså, det var det eneste, jeg undrer mig over. Kan man ikke også se det med versions? Du kan jo... Det er ikke alle hack, der du propper ind i en... den. Altså, jeg kan gå ind i, hvad du vil have. Objects. Ja, men jeg har set det, jeg har set. Så jeg går ind til Tersen igen.